Det, som jeg gerne vil tale lidt om, hvor min historie også passer ind i, det er, at miraklernes tid ikke er forbi. Men nu om dagen, så hvad betyder ord egentlig? Og i det er der så nogle gange, hvor der går lidt inflation i betydningen af ord. Når vi taler om mirakler nu om dagen, så bliver det jo brugt om alle mulige ting og sager. Og til dem, som der er lidt sportsinteresserede, de føler jo nok nærmest, når det danske herrelandshold i fodbold, de vinder en kamp, så er det nærmest et mirakel efterhånden. Eller forældre til teenagebørn, hvor børnene selv kommer op og er friske til morgenbordet eller lignende, uden at de skal hente sig noget. Det er også lidt af et mirakel. Amen. Men de mirakler, som jeg gerne vil tale lidt om og fokusere på, det er Guds mirakler. Og der er i hvert fald to måder, at Gud han griber ind i verdenen på, som jeg gerne vil fokusere på. Det ene, det er sådan store, åbenlyse mirakler, hvor vi ser, at Gud griber ind og gør det umuligt mulige. Og her, som et lille bibeleksempel, der tænker jeg på, da Moses og israelitterne, de skal ud af Egypten, og havet bliver splittet, de kan gå tørskoet over, hvilket er et ret tydeligt stort mirakel. Så er det andet mirakel, som at jeg egentlig tænker, sker meget mere, hvor det er noget, vi ikke lægger mærke til, og det er, når Gud han opererer gennem andre mennesker. Og her der tænker jeg om sådan små, hvad vi sådan oplever måske som tilfældigheder, men som der egentlig er en Guds ledelse i alting. Og der er der i Apostlenes Gerninger historien om Paulus, der skal til Rom, fordi at der skal han prædike Guds ord. Men inden han skal afsted, er der 40 jøder, der har besluttet sig for at ligge baghold og vil slå ham ihjel. Og så kommer der så en række af tilfældigheder, kunne man godt tænke sig, det er, men jeg ser alligevel Guds ledelse i, at han gennem mennesker simpelthen sørger for, at Paulus kan komme sikkert frem. Fordi tilfældigvis er der en søstersøn til Paulus, som der hører om det her attentat. Han går så hen og har frit adgang til Paulus, der egentlig sidder i fængsel lige nu. Så han fortæller det, og Paulus han får fat på en officer. Og det lyder lidt, det er næsten som om, at de tjener for Paulus, fordi han kommer, og Paulus siger bare, den her mand, han skal for kommandanten. Og uden egentlig at stille spørgsmålstegn eller noget, så fører han ham til kommandanten og siger, her er der en, der skal fra Paulus, som der, du skal høre. Så kommandanten, der ligesom er leder af hele tingene, han lytter sig til de ord, og han tror på, hvad der bliver sagt. Og så udstationerer han 70 ryttere og 200 spydkastere for at sikre sig, at en mand, han ikke bliver overfaldt af jøderne. Så det er som en lille sidebemærkning til selve budskabet. Når Gud har en plan for dit liv, så er der ikke noget, der kan stoppe det. Amen. Om han så skal bruge en fremmedherres magt, eller militærmagt, som der egentlig har besat landet og lignende, så, og bruger dem til at føre dig sikkert igennem, så er det det, der kommer til at ske. Amen. Og de her to former for mirakler, det er faktisk nogen, som jeg har oplevet i mit liv. Jeg er ikke vokset op i nogen kristen familie. Egentlig ikke fordi jeg nogensinde sådan har haft total modstand på det med troen eller noget, men det er ikke noget, der har fyldt for mig. Det er ikke noget, der betyder noget for mig. Og jeg har jo egentlig bare levet mit liv sådan stille og roligt og været en ufrelst hedning dengang med hvad alt der dertil hører. Men det, som der ligesom har martret mit liv meget, det er, at jeg har lidt af paranoid skizofreni gennem mange år. Og det er jo noget, som jeg egentlig først fandt ud af, da jeg var 19 år gammel. Jeg havde egentlig nogle oplevelser af, at ting, de var sådan, hvad kan man sige, sådan ubehagelige at være i. Jeg havde svært ved at være til stede, når jeg var på efterskole. Så havde jeg det trist, når jeg var hjemme. Altså, der var et eller andet, men jeg vidste ikke, hvad det var, fordi et eller andet sted, så det at have det sådan, som jeg havde det, var egentlig bare normalen. Så jeg tænkte ikke lige synderligt meget over, at der var noget galt. Det der så er at de symptomer, jeg har haft på min sygdom, er med min skizofreni, at jeg sådan har haft tanker om, at jeg skulle gøre ting, og så i billeder visuelt i hovedet har jeg set, at jeg har handlet på det. Og det har altid været noget voldsomt, noget som at se mig slå andre mennesker ihjel, eller
skyde babyer afsted i katapulter og alle mulige ting og sager. Angsten og paranoiaen har gjort, at jeg har haft følelser af at blive forfulgt og blive nogen, vi slår mig ihjel. Jeg har været angst og bange for at være på togstationer, fordi at, jeg var bange for, at jeg enten selv ville hoppe ud for en tog, at jeg ville skubbe andre ud for en tog, eller nogen, der ville skubbe mig ud for en tog. Og det var sådan noget, som der hele tiden kørte konstant og hele tiden. For at jeg ligesom kunne bearbejde de her ting, så kiggede jeg altid med sådan nogle store høretelefoner på, og hørte musik, og kiggede ned i jorden, for så skete der ikke noget. For når jeg kiggede op, jamen så begyndte enten ting begyndte at rokere rundt og bevæge sig, eller jeg så biler eksplodere eller lignende. Det er jo noget, som der på alle områder i mit liv har givet mig udfordringer. Fordi at hver gang jeg skulle på ferie, jamen så ville alt blive sådan koordineret efter, at jeg skulle tage medicin, så jeg sov 12 timer i døgnet. Jeg tog et præparat, der hedder Seroquel, eller kvægterapien, 700 mg i døgnet, hvilket er en ret stor dosis. Og jeg tog også 30 kilo på, på 3 måneder, dengang jeg startede. Ja. Og selvom at jeg nu ikke har taget medicin i 6 år, så hænger det stadigvæk lidt ved noget af det. Det der billede må du godt sætte op. Fordi jeg har sådan et fantastisk billede fra dengang jeg var syg. Og det var sådan et billede, som jeg faktisk blev spurgt af min mor, om jeg godt kunne tage et billede til hende, fordi der var lang tid, hun havde fået et, så der tog jeg det her til hende, og så sagde hun mange tak, og så spurgte, om jeg kunne tage det, og smilte lidt. Og det gjorde jeg så efterfølgende. Min sygdom var på en eller anden måde, hvad skal man sige, det var noget, som jeg lærte at leve med til et punkt, hvor at, det er sådan, det var, og jeg var egentlig indstillet på, at jeg resten af livet skulle tage medicin, og jeg blev også førtidspensionist som 21-årig, eller hvor meget, hvor gammel jeg nu var. Men sådan skulle det ikke være. Som I tydeligt kan se, så sker der noget, når man får briller. Men, og så også lige lidt Jesus. Så for... fordi den måde, som jeg ligesom kom ind i det kristne på, var lidt ligesom det andet mirakel, jeg beskrev omkring, hvordan Gud arbejder gennem andre mennesker. Fordi at lidt ved en tilfældighed, da jeg boede i Svendborg, der havde jeg en ven, som der spurgte mig, om jeg gerne ville med i kirke. Fordi han boede så til leje hos nogen, der kom i den kirke, og jeg tænkte bare sådan, åh ja, selvfølgelig, ja, det var hyggeligt nok, og som paranoid skizofren person, så de sociale relationer ikke lige for dem man har mest af. Så bare det med at komme ud og have lidt socialt, det tænkte jeg, jo, det kunne jeg da godt tænke mig. Og så kom jeg egentlig med, og som en ting, jeg egentlig ikke var vant til, så da jeg kom i kirke første gang, så havde jeg sådan ro og en fred, som jeg ikke var vant til, fordi altid, når jeg gik ud af min dør, så var jeg altid i overalarmberedskab for, om jeg muligvis kunne få angst og paranoia, som jeg også nogle gange selv kunne fremprovokere, bare ved at have fokus på det. Så lige pludselig at sidde i en kirke, et fremmed sted, jeg ikke var vant til at være med en masse mennesker, jeg ikke kendte, og have fuldstændig ro og fred, det var sådan lidt en meget behagelig oplevelse. Der egentlig gjorde, at jeg selvom jeg ikke sådan troede, eller egentlig var interesseret i det med kristendom eller noget, sådan, det kunne da godt være, at jeg skulle gøre det lidt en gang imellem. Så det blev en praktisk ting for mig, for ikke at vende alt for meget om på min døgnrytme i weekenderne, så tog jeg i kirken en gang imellem. Og så igen lidt ved en tilfældighed, var der nogen, der spurgte mig med til nogle ungdomsmøder om fredag aften. Og jeg tænker, ja, yeah, de har hørt, de lavet god mad, så det var fint, mad og fællesskab. Og så igen lidt, ja, så var jeg med til det. Og så igen senere blev jeg spurgt om noget bibelstudiegruppe, og der vidste jeg i hvert fald, at de lavede god mad. Fordi lederen af den gruppe er tidligere kok og haft 2 forskellige restauranter i Spanien, så der spiste vi rigtig godt. Men der skete jo også noget andet til det bibelstudie. Fordi at jeg fandt ud af, hvad det er, Jesus han har gjort på korset. Jeg har egentlig ikke sådan, som sådan tænkt, at jeg skulle finde ud af, hvem Gud er, eller være interesseret i det med kristendommen, det er noget for mig. For mig er det mere sådan, jeg vil bare gerne blive klogere, og hvad går kristendommen egentlig ud på?
Så det er ikke fordi, jeg sådan selv følte, at jeg var søgende på, hvad meningen med livet var. Men her, der fandt jeg ud af, hvad Jesus gjorde på korset. Og det kunne jeg bruge til noget. Fordi i mit syge sind, den måde jeg var på tidligere, inden at jeg oplevede helbredelse, der havde jeg en selvstraffende adfærd, hvor det var, at jeg for at straffe mig selv, ville skære mig selv eller lignende, når det er, at jeg følte, at jeg gjorde noget galt, fordi så på den måde, så kunne jeg ligesom lære den. Og jeg havde også en forestilling om, hvordan jeg gerne ville dø. For jeg ville gerne dø i det, man kalder en jernjomfru. Og det er sådan en sarkofag med jernpigge indvendigt, hvor man sådan bliver spidet. Det er sådan et torturinstrument, der engang blev konstrueret. For jeg følte, at hvis jeg døde på den måde, jamen så betalte jeg en pris for alle de ting, jeg følte, jeg havde gjort galt i livet. Og sådan skulle jeg dø. Og jeg gik egentlig også og tænkte på, at give hvad for et land, jeg kan tage til for at gøre nogen gale, og så ligesom, at det kunne ske. Men så da jeg fandt ud af, at Jesus, han har taget den pris på korset, så tænkte jeg, ja, så behøves jeg jo ikke. Så det vil jeg egentlig gerne tro på. Så der sagde jeg egentlig ja til Jesus. Men det var egentlig ikke fordi, at jeg var overbevist om, at Gud eksisterede, men det var mere ideen og konceptet om Jesus, jeg gerne ville tro på. Og jeg begyndte at kunne bruge det til sådan noget lavpraktisk. Så jeg tænkte sådan, jeg tror på det der med Bibelen, så når det er, at jeg hører radionyheder omkring, at der vil være mulige supervulkaner eller andre meteorer, der gør, at hele jorden ligesom går under, så fordi at jeg jo så har valgt at tro på den her bog, så står der jo den tilbage under syndfloden, at Gud lavede en pagt med Noah og satte regnbuen som tegn på himlen på den pagt, om at han ikke udslæbte menneskeheden igen. Så lige pludselig det, som jeg altid før var blevet angst omkring, det påvirker mig ikke længere, fordi at jeg kunne sådan sige, jamen det kommer ikke til at ske, fordi det har Gud jo sagt. Derudover så har jeg også haft mange mareridt i den periode, hvor det er, at jeg så begyndte at bede om aftenen om, at Gud han måtte velsigne denne nat, lad mig sove godt og trygt, og beskytte min søvn mod voldelige og blodige drømme. Og lige siden da har jeg ikke haft nogen mareridt. Så jeg begyndte at kunne bruge det som nogle lavpraktiske ting. Men derfor så havde jeg stadigvæk min angst og min paranoia, og jeg havde stadigvæk min skizofrene anfald eller forestillinger. Indtil nogle måneder efter, at jeg sagde ja til Jesus, er jeg en søndag, går op til en præst, til en tilfældig gudstjeneste, og blev bedt for. Og jeg mærkede ikke noget. Jeg oplevede ikke nogen himmel åbne og noget som helst overhovedet. Jeg gik egentlig bare op, blev lagt hånden på, og så gik væk derfra, som om, og jeg mærkede egentlig ikke noget. Men i det øjeblik, der var jeg blevet momentalt helbredt for al angst og paranoia og skizofreni, og ikke haft noget som helst siden. Og det er 12 år siden, det er sket. Og i det øjeblik, der blev jeg klar over, at Gud han findes, at Gud han er til. Fordi det er så det store mirakel med Guds indgriben og gøre det umuligt muligt. Jeg har efterfølgende haft samtaler med folk, hvor jeg fortæller omkring det her, og så hører jeg så folk sige, nå ja, men du har jo også tænkt positivt, du har jo omgivet dig med nogle gode, positive mennesker, og de kommer med alle mulige sådan logiske forklaringer til, hvorfor det er, jeg kunne få det bedre, og jeg har sådan tænkt, hvorfor i verden siger de det, fordi altså har de ikke forståelse for, hvor umuligt det er, som paranoid skizofren, som er den en af de voldsomste, hvis det ikke mest voldsomme diagnose, kan man ikke bare tænke sig positivt til at forsvinde. Indtil det egentlig gik op for mig, at grunden til, at de siger det, det er for, at de skal overbevise dem selv om, at der er noget andet, der kan forklare det, for at de ikke skal forholde sig til, at Gud han helbreder, og han har gjort et mirakel i mit liv. Så efter jeg blev helbredt, så skulle jeg lige pludselig til at vende mig til at have et normalt liv. Det gjorde jeg så ved at tage på højskole og fandt så i den forbindelse også ud af, at Gud han har lagt et kald over mit liv til at tjene i Teen Challenge, og det er jo så halvdelen af forsamlingen her, der er på besøg, og det er egentlig det, jeg har stræbet efter de sidste 12 år, det er at blive klar til at kunne træde ind i det, som Gud han har for mig i mit liv. Og jeg er ved at tage uddannelse nu, og jeg er færdig som socialrådgiver her til sommer. Så når man ser på det der gamle billede, ja. Når man ser det gamle billede og så ser altså den forskel der er, det er Jesus. Det er det han har gjort.
Men så er der så også, og det er ikke fordi, altså, at sige en bagside af medaljen, det er jo lige lidt voldsomt nok, men altså, det at blive fuldstændig helbredt har jo ikke betydet, at jeg har et liv uden problemer. Fordi at selvom at jeg ikke har alle de psykotiske oplevelser lignende, så har jeg jo stadigvæk et langt liv med masser af traumatiske ting, som der har sat sig på en måde, at mine tankemønstre, min måde at se verden på, min måde at se mig selv på, har været påvirket til, at der er noget, der skulle arbejdes med. Og det er den rejse, jeg har været ude på de sidste 12 år. Og så, for ligesom en stille og roligt komme tilbage til selve budskabet for i dag, så har jeg også den oplevelse af, jamen altså, det er jo ikke mirakler, der frelser. Det er troen, der frelser. Fordi jeg gik jo egentlig efterfølgende og tænkte, jamen altså, nu er min familie har jo oplevet mig tæt på. Det at være pårørende til en psykisk syg er ikke nemt. Altså, der var perioder, hvor jeg havde angst for at ville, eller havde lyst til at skære mig selv og gøre vold på mig selv, hvor jeg måtte ringe til min søster eller min mor og snakke i telefon med den ene eller den anden, for mens den anden kom ned og hentede alt, hvad det hedder, knive og gryder og alting, sådan, så jeg ikke havde noget, kunne gøre skade på mig selv med. Og det er jo hårdt som en pårørende at skulle se en, man elsker, gennemgå alle de ting. Så jeg har jo tænkt, at jamen, altså, de må jo se gennem min helbredelse, hvad det er Gud han gør. Men jeg har haft ingen påvirkning i deres liv, andet end de glade på mine vegne. Så da min far han lå døende med kræft tilbage i 17, havde jeg ham med til helbredelsesmøder. Flere af dem. Jeg tror, jeg havde, han endte med at være med til 5 af dem, eller noget af den stil. Han blev ikke helbredt. Og jeg gik ellers og tænkte på, jamen altså, hvis bare han blev helbredt, så må det jo kunne bevise over for min familie, eller noget. Det må, altså, jeg kan ikke forstå Gud. Hvorfor er det, han ikke gør mere i forhold til, hvad jeg forestiller mig, der kunne være det rigtige i forhold til, hvad jeg tænker, at min familie, de ligesom kan blive overbevist af. Indtil jeg egentlig sådan fandt ud af, jamen det, er jo, det med helbredelsen er jo ikke det vigtigste. Fordi på det fjerde møde, eller femte, det er også lige meget. En af møderne, det var i hvert fald ikke det første. Der sagde min far ja til Jesus. 4 måneder før han døde. Skål. Og så har jeg jo tænkt, jamen hvis han blev helbredt ved det første møde, ville han så have sagt ja til Jesus der? Eller ville der kunne komme en eller anden forklaring på, hvad der kunne have sket sådan, så at han ikke har taget imod? Og når jeg så kigger på Bibelen, jamen så er der også en historie, som lige understreger det her, og der tillader mig lige læse det hele. Det står i Lukas evangeliet, kapitel 17, 12-19. Da han var på vej ind i en landsby, mødte han 10 spedalske. De blev stående langt fra ham og råbte, Jesus, mester, forbarm dig over os. Da han så dem, sagde han, gå hen og bliv undersøgt af præsterne. Og mens de var på vej derhen, blev de rene. Men en af dem vendte tilbage, da han så, at han var blevet helbredt. Han priste Gud med høj røst og kastede sig på sit ansigt for Jesu fødder og takkede ham. Og det var en samaritaner. Jesus spurgte, var der ikke 10, der blev rene? Hvor er de 9? Er det kun denne fremmede, der er vendt tilbage for at give Gud æren? Og han sagde til ham, stå op og gå herfra. Din tro har frelst dig. Helbredelse er ikke lige med frelse. Frelse er ikke lige med helbredelse. Så en lille opmuntring her, det er, stræb ikke efter miraklerne for tegn og under, og for at folk de skal få et møde med Gud, sådan så de bliver frelst, hvis de ikke tror på Gud. Fordi det er troen i sidste ende, der skal til. Derudover så er der også det, at der er nogen, der kan have tilbøjelighed til at ende med at stræbe efter oplevelsen, stræbe efter følelsen og stræbe efter miraklerne, frem for at stræbe efter Gud. Og i alt det, tænker jeg, at det er nok bedst, at vi overlader det til Gud, hvad der skal ske. Fordi at hans visdom overgår vores, og han ved, hvad der er bedst ind i vores liv. Så hvad er det så egentlig, at miraklerne er til for? Og for mig der er det til at bekræfte og opmuntre i troen.
Og i de tilfælde, hvor at nogen, som der er helt fremmed, de oplever helbredelse og giver deres liv, jamen pris Herren for det. Fordi i sidste ende, så er det Gud, der ved, hvad der skal til. Men mirakler, det er jo det, som vi også skal udføre i forhold til, hvad Jesus han siger. Johannes evangeliet 14:12, så siger han, sandelig siger jeg, den der tror på mig, han skal også gøre de gerninger, jeg gør. Jeg gør større gerninger end dem, for jeg går til faderen. Og nu tænker jeg, at det der med større gerninger, der tænker jeg mere, det er kvantitet frem for kvalitet. Jesus han var en mand, og han var begrænset der, hvor han var. Og efter Jesus tager tilbage til faderen, og vi får Helligånden, så kan Helligånden være alle steder i hele verden, gennem alle kristne. Ellers så ville Jesus have meget travlt, hvis han aldrig var død på korset, fordi at, så er der mange mennesker at nå. Så vi skal gøre store gerninger gennem Helligåndens kraft, for at ophøje og herliggøre Jesus for, hvad han har gjort på korset, og han har sat os fri til. Og som afsluttende bemærkning, så vil jeg læse det sidste skriftsted. Fordi gennem det der kan man ligesom sige, der er adgangen til det, vi får. I Matthæus 6:33, der siger Jesus sådan her, men søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet, nu skal jeg læse det rigtigt, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Jeg er glad for, at min far han tog mod Jesus. Jeg ville gerne have, at han blev helbredt, og jeg kunne stadig kunne have ham. Men jeg skal se ham igennem i himlen. Så når vi søger Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet give os i tilgift. Og hvis det betyder helbredelse, så er det helbredelse. Og hvis det betyder, at vi skal have ro og fred til at gennemgå det, vi gennemgår, og styrke til at gennemgå sygdom uden helbredelse, så er det også det, det betyder. Gud, han ved bedst. Så når I står i svære livssituationer, og tvivlen kan komme, så i stedet for at spørge, hvorfor Gud, så spørger måske i stedet for, Gud, hvad ønsker du, jeg skal lære? I sidste ende, så er Gud kraften og styrken i alt, og han ved bedst. Så vær opmuntret i, at mirakler, de sker. Miraklens tid er ikke forbi. Mange tak. Nu skal vi gøre en meget kristen hellig ting. Det var lidt en joke, men alligevel også meget alvorligt, fordi at nu er det mulighed for noget forbøn. Så hvis der er nogen, der føler, at de gerne vil har noget, de gerne vil bede for, så vær velkommen til at komme op. Så beder jeg gerne for nogen, og andre kan bede for andre. Og inden at der er nogen, der tænker, at jeg er en stor kanon, der kan en hel masse specielt, så vil jeg bare sige, at det kan jeg overhovedet ikke. Det er Helligånden, der gør det. Og jeg havde engang en oplevelse, fordi at jeg havde fået det lidt skævt ind, hvor jeg var til et sted, hvor jeg gerne ville bede for helbredelse. Der var en såkaldt stor kanon, der stod op og talte og prædikede det ene og det andet. Og efterfølgende, så tænkte jeg sådan, så stillede jeg mig op, ja, nu bliver jeg helbredt, nu sker det. Og sådan det der, han starter derovre, det er fint, han kommer nok herover på et tidspunkt. Nå, der er også en, der starter derovre, ja, okay, hvem kommer først? Nå, det gjorde han så, så virker det ikke. Men det er løgn, fordi det er Gud, der helbreder, så det er lige meget, hvem der beder, så er det Gud, der gør det. Så om det er mig eller Tom eller en anden, der kommer herop og er med til forbøn, så vil Gud møde jer der, hvor I er. Så vær frimodige, hvis I har behov for det, så er I velkommen til at komme op og blive bedt for.